I dag der skal vi lave vegansk bønnesalat. Vi skal bruge bønner, vi skal bruge majs, frosne ærter, kikærter, små tomater, hvidløg, tørret dild, sojasauce og rucola-salat. Start med at knække de frosne bønner. Sørg for at varme panden godt op. Sautér grøntsagerne indtil de er optøede og godt varme. Når grøntsagerne er tøet op på den varme pande, tilfør hvidløg. Skyld dine kikærter under vandhanen og kom derefter dem op på panden. Rør nu godt rundt i blandingen. Hak din chili fint og kom dem i blandingen. Mål en teskefuld dild op og kom i blandingen. Mål 2 spiseskefuld sojasauce op og kom i grøntsagsblandingen. Lad det hele simre i nogle minutter og rør lidt i grøntsagsblandingen. Til sidst skær nogle tomater, men kom kun halvdelen i ad gangen. Lad igen grøntsagsretten simre et par minutter og rør rundt en gang imellem.
kom til sidst resten af tomaterne i retten. Der ramte jeg også lige lidt ved siden af. Nu er retten faktisk færdig og klar til servering. Nemt og hurtigt har du nu en lækker vegansk bønnesalat. Velbekomme. Kunne du lide videoen og vil gerne se mere af den slags, så følg mig. Følg kanalen og tryk på klokken, så du bliver notificeret hver gang der kommer en ny video. Giv gerne videoen et like. Det hjælper os.